gentagelse. Det kan man jo ikke rigtig beskylde jer for. I er jo nytænkende og kommer med nyt koncept og nye idéer og sige, at I sætter os overliggeren ret højt med temaet for denne her audition. Prøv at høre her. Det I to gjorde der før, ude i sandkassen og skub til de andre børn, det vil jeg ikke have. Vel? Nu må jeg lige løfte den her pegefinger og sige, at hov, det går ikke. Vel? Altså, det handler om, at vi alle sammen skal være her, ikke? Så lige have det ind i hovedet længere en gang, ikke? Det går ikke. Vi leger ikke på gyngerne endnu. Den gode, den onde og den gode sammen, er den mest anmelderroste og den bedst instruerede film nogensinde. Ja, det er jo det, der lever op til, men jeg må sige, at jeg glæder mig virkelig, virkelig meget til at modtage jeres ekspertise. Det gør jeg virkelig. Hvordan tror du ikke på, at vi har den ekspertise? Jo, ja, jo, selvfølgelig. Det er jo også en ret stor opgave, I påtager. Det skal være noget ordentligt noget, der kommer ud. Folk vil spille dig for pokker penge for at komme ind og se det. I er klar til at løfte den her opgave? Ved I, hvad det betyder? Så ja. Jeg tror ikke rigtig, I forstod opgaven med det. Hvad det var, I skulle. Så fuldstændig fortabt ud. Altså, de lignede en flok unge, og ikke kunne finde ud af det. I så rigtig, rigtig dumme ud, vil jeg sige. Altså, det går ikke. Det går ikke. Altså, prøv lige at tage lige lidt sammen, ikke? Tag lige, kom lige op i gear, ikke? Sig lige. Godt så. Altså, I skulle have set jer selv. Altså, det var frygteligt. Altså, det gider jeg slet ikke se igen. Altså, lige. Kom ind i gang med, ikke? Kender I Jesper Wamsler? Nej, han er heller ikke særlig kendt. Men han fortalte også historier om skolen. Han var nytænkende. Havde gode idéer. Forfatter på ham. Vide, hvad han endte med. Redaktør på et fucking krydsordsmagasin. Er det det, I vil? Kommer her med jeres latterlige instruktørdrømme. Som om I kan noget. Træk nødbremsen, inden I bliver ansvarlige for, at skoleforestillingen bliver en fiasko. Det er så kun en gang. Der har taget dit ansigt, jeg har mast ned i jorden. I fortjener simpelthen ikke det her. Altså, det er da utroligt, som det her bare får mig helt op i det røde felt lige nu. Jeg vil ikke bare, hvis jeg kunne, jeg vil hive jeres øjne ud, og jeg vil, I fortjener at vide, I fortjener at mærke, hvordan det her det er. I fortjener at føle det på jeres egen krop. I fortjener at dø. Forstår I det? Altså, forstår I, jeg mener det her? Jeg mener det virkelig? Jeg vil. Ja, fuldstændig. Jeg fortjener det her. Nogle af jer.